Hej og velkommen til afsnit nummer 16. Nu skal vi til at have udtaget vores trup til EM 2020. Og vi skal have fundet den her 23 mands store gruppe af spillere, som skal med til EM. Og jeg har ikke kigget på noget endnu. Der er selvfølgelig nogle spillere, som er selvskrevet. Der er også nogle spillere, som lige hænger lidt. Jeg har slet ikke tjekket, om vi har nogle skader eller noget, så det skal vi også lige have fundet ud af. Schmeichel, han kommer selvfølgelig med. David Jensen. Så tager vi fra. Tager Jonas Løssel med i stedet for. Venstre bakpositionen. Jens Stryger er skadet, så han kommer ikke med. Vi har Bøjlesen. Tror jeg ikke kommer med. Christian Pedersen vil jeg tage med i stedet for. Spillet rigtig godt for Birmingham. Spillet 42 kampe den her sæson. Så han kommer med i stedet for Bøjlesen. Højre bak, der har vi Daniel Vass. Vi har ikke lige andre lige pt. Ja, jeg ved ikke lige, hvor jeg skal finde den henne. Joachim Andersen kommer ikke med. Nu tager Simon Kjær i stedet for. Og vi har faktisk en plads ekstra endnu. Joachim Mæhle. 27 kampe for Gink. Eller Henrik Dalsgaard. Altså Henrik Dalsgaard er mere erfaren i hvert fald, så jeg tror han blev nok foretrukket. Central og midtbane. David Delaney, Pierre Emil Højbjerg, Philip Billing og Mathias Jensen. Mathias Jensen spiller 16 kampe for Lokomotiv Moskva. Det synes jeg faktisk, det er fornuftigt at tage ham med. Offensiv central, der har vi Eriksen. Vi kan bringe en Lasse Schøne ind. Den er jo også hans sidste EM. Jeg tror, at fremtiden ligger nok i andre streger. Højre kant. Der er Brun Larsen og Sisto. André Julesager. Tror jeg, vi skipper. André Julesager, så sætter Falk med i stedet for. Spørgsmålet er, om vi skal udelukke Lasse Schøne for at få plads til en ekstra angriber i stedet for. For lige nu har vi kun to med. Josef Poulsen, Dølberg. Så hvis vi har en decideret angriber mere med. Kenneth Sohre, der spiller i Norwich. Kunne være en mulighed. Nikolaj Jørgensen. Kan også spille på kanteren. Spille 12 kampe i æres divisionen. Ingvartsen. Jeg tror det bliver Jørgensen. Så tror jeg faktisk at vi har truppen på plads. Vores EM trup. Jeg synes den ser fornuftig ud. Det bliver simpelthen truppen mod til EM. Nu kan lige prøve at se reaktionerne. Så går vi over ud over at se et eller andet vigtigt spiller. Danmarks stjerne, Misa. Ja, det er så Lasse Schøne, der ikke kom med. Det synes jeg, det er fornuftigt valg. Det synes jeg. Jeg tror, han har spillet sin... Jeg tror, han trækker sig fra landsholdet nu. Nå, første dansk kamp inden EM, det blev mod Brasilien. En træningskamp. Så må vi se, hvordan det kommer til at gå. Godt, så skal vi tage truppen, udtage truppen til den første landskamp inden EM. Det blev mod Brasilien. Og jeg tænker, at vi her i den første kamp stiller op i den stærkest mulige.
opstilling, så vi får spillerne rigtig i gang. Skal vi se, Christensen måske, han sidder lidt sidder over, så vi Vestergaard med i stedet for Delaney og Pierre Emil Højbjerg, Jakob Brun Larsen, Christian Eriksen, Pio Narcisto og Yusuf Poulsen. Det er altså også stadigvæk Brasilien, vi skal spille mod, så vi skal helst lige tage det lidt seriøst. Når siger Slovakiet, kan vi lige Slovakiet kan vi spare nogle spillere. Og så kan vi spille lidt halv reserve mod mod England. Det tænker jeg. Det bliver en svær kamp lige meget, hvad det her. Så er det Brasilien. Det bliver en rigtig spændende kamp. Det er der ingen tvivl om. Altså, hvis vi taber den her, så taber vi den. Neymar er lidt småskadet. Dan Vaz, Delaney, Højbjerg, Eriksen, Yusuf Poulsen, Domisi, Brun Larsen. Ui, det var tæt på. Udmærket forsøg af Brun Larsen. Så Neymar med frispark. Tæt på mål. Domisi, Højbjerg, Delaney, Sisto. Det var tæt på. Danavas. Sådan der. Yusuf Poulsen. 1-0. Det er et vigtigt mål at få imod Brasilien. Eriksen med hjørnespakker. Vestergaard. 2-0. Vigtigt. Det lover eddermame godt for vores EM, det her. Vigtigt mål, mand. Vigtigt mål. Indkast af Brasilien. Casemiro. Den er væk. Den er væk. Neymar med frispark til Coutinho. Hold nu op, mand. De har altså mange gode skud. Vi skal lige have os til at koncentrere os en lille smule. Lige koncentrere lidt mere. De må ikke få så mange chancer. Hold nu op, mand. Ja. Det er udmærket. Jeg kan godt være meget tilfreds. Neymar. Frispark. Godt til at smakke. Vi tager det i en udskiftning. Jeg tænker, vi skal prøve at spare Eriksen en lille smule. Sætter vi Rasmus Falk ind. I stedet for på den offensiv. Så man kan krige lidt derinde. Eriksen, Delaney, Højbjerg, Sisto. Og så kommer du til Domisi. Ind over midten. Brun Larsen. Yusuf Poulsen samler op. Sådan der. 3-0. Det er jo helt vildt. Vi gennembanker jo Brasilien. Fedt. Det er spillet dårligt, sådan set vores midtbane lidt, og Brun Larsen han er ikke lige helt så skarp. Nikolaj Jørgensen kom ind på højkanten. Får et spil til der. Det ene tager ud, sætter vi Billing ind i stedet for.
Jeg tror også, Dolberg lige får lidt spilletid. Så er friløber til Brasilia. Vi holder den. Skal den væk derfra? Den skal altså væk. Nej. Godt taget, Smakker. Sparer lige Daniel Vasslet. Han er i dansk for at få spilletid. Bjørn Sisto. Tager vi ud. Jeg tror faktisk, at det er Dolberg på kanten. Det prøver vi. Så er faktisk alle vores tre angriber inde. Okay. Lidt skidt det der. Han skulle vi have. Ja, det går nok. Jeg synes faktisk, det ser fornuftigt ud. Jeg ved ikke, om vi har en udskiftning mere. Har vi ikke 6? Brugt 5 har vi ikke. Dolberg på toppen. Kan vi tage Fischer ind? Ja, den er væk. Godt nok. Det ser ud til, at vi vinder. 3-1 sejr over Brasilien. Den første kamp ind i EM. Det er jo fantastisk. Ja, frispark. Sådan. Vender bare lige på dommerens slutfløjt. Den kom der. Hvor er det vigtigt, mand. Jeg er meget tilfreds. Det var helt fantastisk. 3-1 over Brasilien. Ja, det... Det var fantastisk. Sådan. Ja, det var alt for dette afsnit. Næste afsnit, det bliver kampene mod Slovakiet og England. Så vi er på vej mod godt EM, forhåbentlig. Nu må vi se. Tak fordi I så med. Kære det godt.